hvordan er det at have sat den her flotte milepæl i AGF's historie? Jamen det er jeg selvfølgelig utrolig stolt af, men du ved jo også, hvilken type jeg er, så jeg er også bevidst om, at det er på grund af de gutter, der sidder nede i omklædningsrummet, og jeg står her og får den ære at slå den rekord. Så det, jeg er ydmyg, men man er utrolig stolt og taknemmelig for, at jeg har fået den her mulighed. Det er fantastisk. Og måden det sker på, kan man næsten sige, at det var et klassisk Patrick Mortensens mål, højt op og så hovedstød. Ja, det har det i hvert fald været til tider, men for et stykke tid siden, at jeg har hittet den ind med hovedet. Men det er jo også lidt kvæg af de typer, vi har på holdet, at Tinge og Jaren, de fylder utrolig meget derinde, ikke? Og der bliver jo lige pludselig meget opmærksomhed om dem, og så prøvede jeg egentlig bare at spille den lidt klogt og løbe den bag i, hvor jeg kunne være alene med en af deres forholdsvis lave spillere. Ikke? Perfekt indlæg, så det var dejligt. Præstationen i dag, det må være rigtig dejligt som kaptajn at kan se, at I kan lægge endnu en sejr på nu og dermed gå ind i mesterskabsspillet. Det må smage godt i dag. Ja, det kan det også, absolut. Ville have ønsket, at vi kunne have lukket kampen lidt tidligere. Det er ikke fordi, at vi står her, at man føler, at man var tæt på at tabe de to point. Det synes jeg ikke. Det er fordi, de skaber det store i slutten. Takket være en virkelig fin defensiv præstation. Ikke? Men det er klart, at når der er de muligheder, der er i den kamp her, inklusive de chancer, jeg selv har, så skal vi jo også score tidligere til 2-0, så det ikke ender med at kan blive spændende. Ikke? Men ja, det var fantastisk. Især første halvleg var jeg rigtig tilfreds med. Jeg synes, vi spiller utrolig moden og godt. Ja, men fedt med endnu 3 point.